Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg skal ud og møde en, der hedder Kirsten for første gang. Så sidder du og tænker, hvem er Kirsten? Så sidder jeg og tænker, hey, hey, nabo, prøv lige at stille. Jeg forsøger lige optage. Okay, det er faktisk syret. Nu holdt han op. Satser vi på det bare? Yes, godt. Kirsten er simpelthen en, der blev født for... Vi har i dag den søndag den 24. april. Og hun blev født den 7. april. Så det er en lille, bitte en. Den er ikke særlig stor. Og den skal vi ud med, og det glæder vi os helt vildt til. Hvorfor siger jeg den? Det gør jeg bare med alle børn, tror jeg. Ej, det ved jeg ikke. Nå, afsted med os. Kom så ud og møde Kirsten. Ja, yeah, for første gang. Og nu har naboen også sagt, at nu skal vi afsted, så vi er nødt til at køre, fordi nu larmer han igen. Og jeg ligger herinde ved hende. Hvor er det fint. Hun er ikke særlig stor. Nej. Nej. Endnu. Endnu. Ja, hun bliver lidt større. Det gør hun. Ja. Hvor er hun fin. Hej Kirsten. Goddag med dig. Dags med dig, lille ven. Hvor er du fin. Goddag med dig. Der kunne du godt sove, var. Ja. Hun er god til at sove. Og det var godt. Og en lille sovetryn. Mm. Charlie. Charlie vil bare gerne være med. Hvad sker der her? Jeg har gang i, hvad er det for noget? Og den får nogle møtter. Jeg er så lige op af. Det er mit første møde med Kirsten, og det er det vigtige. Det allerførste møde. Det er fint. Det er fint. Der kom det. Lige ind i kameraet. Lige ind i det. Jeg er ikke tættere på, Brian. Vi er helt oppe i fænden på dig. Kan du mærke dig, Kirsten? Det var en af dem, de sendte med på. Vores, den ene kat, han er simpelthen så gennem tykket af tæer. Eller skovflutter. Og så var der en, der så en ved valpen i gang. Jeg er så ikke fast, fordi de har fået rødvektor igennem deres mor. Der er også en ordentlig en, for de har gjort galt. Åh, det er godt. Come on, har du været sjovt? Det er jo ikke, hvis de bliver fast på en af valpen. Mm. Og så falder igen. Men de kan jo sagtens nå at gøre skade. Ja, og du gav igen, du er træt. Du er en tål lille pige. Kig på. Det var dem. Dars, det er Kirsten. Sig hej. Nej, okay, det vil du ikke. Jamen, det er også fair nok. Men, jeg tror faktisk. Det kom mor, som er lige ren. Okay, så. Jeg har lige oplevet Kirstens første afføring. Ja, hendes første B. Det var simpelthen, det var sådan en fin oplevelse. Den var vi glade for. Jeg tror på, hun var ret glad for at komme af med den i hvert fald. Men Kirsten, hun er ikke større end det her. Det er sådan en bitte hund her. Den er ikke længere end det. Man kan måske have hende inde i munden. Bå. Men det skal vi ikke prøve at gå, vel? Nej, det skal vi da ikke. Nej. Så lige hænge dingel der. Sig hej til kameraet. Dans. Du bliver den kommende nye stjerne i mit hjem. Det ved du godt, det gør. Så når du laver mærkelige ting, så er det dig, der er fokus på. Ja. Så er vi ude ved Kirsten igen. Og så står Kirsten den her gang. Ja, hun holder totalt godt fast lige her foran. Det gør hun. Ja, hun gør sig. Du er så fin, Kirsten. Ja, du er så. Hej med dig. Hej med dig, lille ven. Det er Kirsten, og hun er blevet større. Og man kan også godt se, at hun bevæger sig helt anderledes nu. Hun er faktisk rigtig sød. Og så hun med lillebror og storebror og alle de andre brødre og søskende og sådan noget. Det gør de. Ja, de hygger sig helt vildt ind i gården. Der er blevet sat sådan en hundegård op indenfor. Sidste gang, der var vi herude, og der havde vi fået sådan en lille en med, hvor I ikke kunne komme op fra. Men det er vi bange for, det kan I godt nu. Det er femte besøg, og jeg skal til at se Kirsten nu for første gang, og jeg har ikke set hende i over en uge. Så og jeg har lige fået at vide i min øresnegl, viske om bagfra, at der faktisk sket meget på en uge. Så nu er vi spændt på at se, hvad der sker, når jeg sådan griber ud efter hende. Hej Kirsten, hej du er blevet stor. Hej med dig. Hold nu, hold nu. Kom med dig, Kirsten. Og kom over til kameraet, så. Se, det var Kirsten. Hej med dig. Hej, Kirsten. Hvor var du fin. Hvad er det for noget? Men det er den samme, som der har mødt dig hver evig eneste gang. Det er femte besøg. Det har hun ovenkøbt styr på. Jeg har faktisk glemt. Jeg sad og tænkte på det på vejen ud. Du var her ikke først nu. Nej. Hej, Kirsten. Hej med dig. Hej med dig. Hvor var du fin.
Så hun er blevet noget større, faktisk. En ordentlig position. Du har virkelig vækstet helt vildt. Det er faktisk utroligt. Jeg kan se det den her gang. Sådan er det, Kirsten. Så stor hun blev den her gang. Hold op. Hun går fra halsen af og herned til lige i måsen af mit logo. Hold op. Ja, hun bliver større og større. Men det skulle hun jo helst gerne. Og der jeg kunne mærke, at hun har fået bisser. Fordi da jeg lige stak poten ned i gården, så var der rigtig mange hundevalp, der gerne lige ville tage imod min hånd og så sige hej til mig. Og der var en masse loren med halen og sådan noget. Og så var det ligesom om, vi kunne godt lige mærke de der bisser der. Fordi de skulle lige, der var tre, der hang i fire af mine fingre. Så det, der blev lidt gnavet, lidt gummel. Det var hyggeligt. Det var så godt. Så der fik vi lige sagt hej til dem. Og så Kirsten var en af dem, der skulle hen og sige, lige gnave lidt i fingeren. Ja, det var så godt, Kirsten. Ja, det var så. Jeg skulle lige hen og så lige sige hej og tykke fingre. Og i dag har hun to halsbånd på. Sådan, det er Kirsten. Hun er blevet meget større og meget mere fluffet. Og det er syvende gang, vi besøger hende. Og hun er ikke meget for at ligge på ryggen lige i øjeblikket. Det var faktisk ikke hver gang, jeg kom for at se, om jeg kan kaste hende om på ryggen, bare for at se, om hun har lyst til det. Men hun vrider sig gerne lidt. Det gør hun gerne. Og så sidder hun gerne sådan her. Og sådan sidder hun faktisk det meste af tiden, hun er hos mig. Jeg ved ikke, hvordan man ellers lige skal holde sådan ved det wuff her. Men vi kan lige tage hende og kaste hende op i skærmen til jer. Så I kan se hende. Så, se, det er wuff. Det er Kirsten. Sådan ser hun ud. Hun er fin. Ja, hun er så fin. Hej Kirsten. Hej min dag. Det er så Kirsten. Kirsten er blevet lidt større siden sidst. Kan jeg godt mærke, at det er ligesom om, at hun tager lidt på. Siden sidst vi sås. Og det var jo noget tid siden. En lille uge. Ja. En hel uge siden. Det gør Kirsten. Ja. Det føles som lang tid, når man ikke ses. Ja, det gør jeg så. Så det er Kirsten. Og hun er... Det er det 8. besøg, vi har med hende. Så det er 8 plus 2 uger. Så der går nok ikke længe, så skal de andre brødre og søster ud af huset. Men jeg... Nødt til at vente til sommerferien for at være sikker på, at jeg har hende mutters alene og har det tid til hende, som jeg skal have. Og så bare helt vildt fokus på god opførsel og adfærd og træning og hej på dig og hvordan har du det og sådan noget. Det er som sagt 8. gang, jeg er ude og besøge Kirsten, og jeg har fået sådan en goodie bag med. Hvor der er alverdens ting at sige i. Sådan lige til at starte op på, sådan så man har styr på, hvad... Sådan så man ikke står og mangler en masse ting. Jeg skal faktisk kun anskaffe madskål og en hundekur. Sådan der! Hun var i bad i går. Derfor så ser hun lidt mere fluffy ud, end hun plejer. Ja, og hun er godt nok blevet noget større. Jeg synes, der er sket meget på nu. Nu skal jeg se, om jeg kan få hånden under hende. Sådan der! Det er Kirsten, sig pænt goddag. Ja. Det er sidste besøg, inden vi henter hende. Hvorfor ja. Hvorfor kommer næste igen? Hvad siger du? Kommer ikke næste igen? Nej, fordi der har jeg tømmermænd om søndagen. Så jeg kommer først og henter hende mandag. Så det bliver hyggeligt. Det bliver spændende. Det, den her uge her, der kommer til at gå her, der skal jeg så til at kigge på hundefoder. I dag er en meget speciel dag, for det er 10. og sidste besøg hos Kirsten. Og netop den dag, hvor jeg også tager hende med hjem. Det er jeg meget spændt på at se, hvordan det kommer til at forløbe med den kære lille Kirsten her hjemme på min matrikel. Og så har vi noget hegn, vi skal have sat op her hen langs med, så hun gang imellem kan komme herud og lige og stresse af og køle ned, og hvad hun nu har altså brug for. Den lå derud. Så har jeg også det hegn herovre. Det vil også sætte, der vil også sætte hegn op. Altså noget lidt mindre hegn, så hun ikke bare fiser igennem. Så er vi ankommet ud ved Kirsten, og jeg tror, jeg går over og banker på. Det regner, så der er ikke godt vejr, der er ikke solskin eller noget som helst. Og jeg tror ikke, vi kommer ud på græsset i dag. Jeg tænker lige, at måske ender med at tage jer med indenfor. Det ved jeg ikke lige nu. Men jeg går ind og siger i hvert fald hej til hende, så starter jeg lige der. Hun er derinde, og vi står stille, og det regner, og det er kedeligt. Og jeg tror et eller andet sted bare lige, jeg trækker jer med indenfor. Det tænker jeg nok, det er det nemmeste. Så jeg kan lige få set Kirsten. Sidste gang i hendes sædvanlige omgivelser. Før vi tager hende med hjem. For det er jo det, vi skal i dag. Så det er sådan lidt meget underligt faktisk. Nu har været herude 10 gange at besøge dem. Og nu er det slut. Nu er det simpelthen slut. Charlie står lige her i baggrunden. Du der.
Det er Charlie. Nu er der ikke så mange tilbage, så nu går det bedre. Ja, nu er det også. Charlie vil gerne kigge nærbilledet. Ja da. Og ingen af dem er blevet stegt af solen, så det er en god ting. Det er godt. Ja. Hej med dig, Kirsten. De har også været i bad. Hej med dig, Kirsten. Nej, det er ikke tit til dem. Nej. Ja, hun er blevet lidt større der, hun er. Og hun trykker sig totalt ind til kroppen. Jøbe. Så det er bare hyggeligt med hende ved det her. Hun er rigtig bedt i hyggetrol af hun, det må jeg sige. Altså, det bliver godt. Det er spændende på at se, hvordan hun reagerer, når hun kommer hjem. Om det hele hendes verden, vi bare har rykket væk under hende. Og det er det jo sådan set et eller andet sted. Vi er lige ved at skrive kontrakt og ting og sager, sådan så det er på plads også. Kirsten får lige lov til at hygge sidst sit færdig med familie og sådan noget der. Inden vi sender hende hjem sammen med mig. Den sødeste lille wolf. Den sødeste lille wolf. Så. Så tyrer vi det hele nemme, Kirsten. Nå. Velkommen til dit nye hjem, Kirsten. Det er simpelthen her, du skal bo nu. Er du klar til at komme ind og se, hvad det er for noget? Det tænker du er. Jeg kommer nu. Undskyld. Nej, det er også rigtigt. Det er også rigtigt. Det skal ikke glemmes. Nej, det skal der ikke, Kirsten. Det er også rigtigt. Så skal vi have kameraet med os. Er det fordi, den kigger på dig? Det er du ikke helt vild med. Prøv at komme ind og se. Nu vil vi lige med ISO. Hold nu op, mand. Nå, blev du utæt? Nå, det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Det trængte du lige til. Okay.